Vi er specialister i at rette op på sætninger i fundamenter og i at bringe ustabile gulve eller vejbaner tilbage til deres oprindelige niveau igen. Men til forskel fra alle andre metoder på markedet, gør vi det uden at anrette skade på bygninger og omgivelser. Fundamentet under huset her har sat sig og skal rettes op. Vi borer små huller ned til underlaget og pumper et specielt fremstillet produkt ned under huset. Produktet hedder Uratec GeoPlus, og når det pumpes ned i jorden, ekspanderer det og danner en bro mellem det bæredygtige lag og fundamentet. Vi styrer processen med stor nøjagtighed. Resultatet er opnået, uden at så meget som blomst har været gravet op. Uratecs metode er den hensynsfulde løsning. Her ses, hvordan Uratec GeoPlus ekspanderer under den prøve, som vi altid udfører forud for enhver opgave for at sikre, at Uratec GeoPlus ekspanderer korrekt. Og her ses, hvordan et sunket gulv i en tilbygning sikkert og præcist bringes tilbage til dets oprindelige niveau igen. Det hele tog et kvarters tid, så optagelsen her afspilles i højt tempo. Vi stabiliserer også gulve. Dette betongulv er gennem tiden sunket længere og længere ned i det underliggende lag. Vi pumper Uratec GeoPlus ned under fuld kontrol, og gulvet er tilbage i vater igen. Reparationen kan ske selv gennem et trægulv, uden at det kan ses bagefter. Eller som her, hvor Uratec GeoPlus pumpes ned under gulvet fra ydersiden af huset. Vi overvåger processen nøje ved hjælp af laserudstyr, som hele tiden fortæller os, hvor tæt vi er på at nå målet, og hvornår fundamentet eller gulvet er tilbage i rette niveau igen. Uratecs opgravningsfri løsning betyder for virksomheder, at produktionen ikke behøver at ligge stille i den tid, det tager at udbedre et ujævnt gulv. Nøjagtigt som i tilfældet med villaen, borer vi huller ned gennem gulvet, til vi når det bæredygtige underlag. Herefter pumpes Uratec GeoPlus ned, og gulvet bringes tilbage i niveau igen. Lagerreolerne kan blive stående, og gulvet er fuldt bæredygtigt efter få timer. Her ses, hvordan vi hæver et industrigulv. Også veje, landings- og startbaner og andre store installationer kan vi bringe på ret køl igen med metoden. Vores metode er opgravningsfri, hensynsfuld og hurtig. Kontakt os for yderligere information på telefon 70 20 33 01 eller se mere på vores hjemmeside på www.uratec.dk.